Keder du dig i timen, eller er du bare på udkig efter et nyt sommerlook, så er Fidget Neglen lige noget for dig. Alt du skal bruge er elefantsnot og en fidget spinner, og når du kombinerer det, kan du nemt og enkelt placere det på din negl. Perfekt til alt hjemmearbejde, både udendørs og indendørs. Og jeg kan garantere dig, at din katte vil elske det. Og det bedste, den passer ind alle steder. Fidget Neglen. Få den i dag. Hej, og velkommen til den her video. Ja, jeg ved, hvad jeg tænker, og vi kan godt lade, som om vi aldrig har set det, der skete lige før for. Det var godt nok underligt. I dag skal jeg faktisk vise jer, hvordan man laver en rigtig fidget negl, der ikke er det, jeg lavede lige før, fordi det var hæsligt. Altså virkelig, det var virkelig, virkelig, ja, det var dumt. Og det her, det er endnu en af mine Depend-videoer, fordi at Depend har lavet en ny kollektion, som hedder With Love From Cuba. Så i dag vil jeg komme med en idé til nogle negle, man kan lave med de neglelakker. Og de her neglelakker, de er udkommet i butikkerne, for de udkom jo 21, og nu er det ude 22, så ja, jeg er lidt lang tid om, ja, okay, jeg er lidt bagud, okay, ja. Det går nok. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal se at komme i gang. Og det første, jeg skal gøre, det er egentlig bare at lave min fidget spinner. Og I ved det nok ikke, men jeg har haft en hobby, hvor jeg lavede en hel masse smykker. Så jeg har en værktøjsæske fyldt med smykketing. Så ja. Yeah. Men det, du skal bruge, det er egentlig bare 4 flade perler, eller normale perler. En stang, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Noget værktøj og en superlim. Så det er kun helt normale perleting. Altså, det er ikke noget high-tech noget. Og du kan sikkert købe det hele i Panduro Hobby, så... Og det første, jeg gør, det er egentlig bare at tage en perle og holde den, og så kommer det superlim på, og lige med en anden perle på. Og sådan fortsætter jeg egentlig bare, indtil den ligner en fidget spinner. Og så har du egentlig bare en fidget spinner. Ja. Og den virker rent faktisk, men man kan bare ikke se det på kameraet. Altså, den drejer rigtig rundt, den fungerer, men man kan ikke se det på kameraet, ligesom en normale fidget spinner. Prøv lige at se det der. Den drejer altså hurtigt rundt, men man kan bare ikke se det på kameraet, så... Jeg forstår det ikke, det er forvirrende. Men i hvert fald, så tager jeg egentlig bare en sort neglelak, og så maler jeg min fidget spinner. Og så tager jeg 2 neglelakker af samme mærke, fordi så har de den samme størrelse. Og så ligger den egentlig bare der, så den kan tørre. Og når den så er tør, så ligger jeg et laptopcoat. Og så til min negl. Jeg starter som altid med at lægge et basecoat. Og så lægger jeg et hvid neglelak på min pegefinger, min lange finger og min ringfinger. Og så lægger jeg et sort neglelak på min tommelfinger og min lillefinger. Og så på min ringfinger og min pegefinger lægger jeg et latex rundt om min negl. Og så tager jeg nogle forskellige af de her neglelakker fra den her kollektion, og en svamp, og så lægger jeg det egentlig bare tilfældigt rundt på svampen. Og så dupper jeg det på neglen, indtil jeg er tilfreds med, hvordan det ser ud. Og når jeg så er tilfreds, så fjerner jeg egentlig bare mit latex. Og så tager jeg en anden neglelak fra kollektionen, der er nummer 523, og så lægger jeg et lag af den på det lyserøde negle, for at det får lidt... shimmer, eller hvad man kalder det. Og så lægger jeg noget mere latex rundt om, og tager en stempelplade, der også er fra Depend. Og lige præcis den her stempelplade, og det mønster, jeg bruger i dag, brugte jeg også i min How to Depend video. Så hvis du vil høre, hvordan jeg laver det her, så er der et link op i hjørnet til en video, hvor jeg forklarer noget mere om det. Og så fjerner jeg egentlig bare latexen. Og så tilbage til min fidget spinner. Der tager jeg egentlig bare fidget spinneren og tager den af, den der stang, jeg ikke ved, hvad hedder. Ja. Og så tager jeg noget neglelim og lægger det på spidsen af stangen. Og det her er den lim, jeg også brugt i min sådan fikser du en knækket negl video. Så der er også et link til den i hjørnet. Og så tager jeg en neglediamant og sætter på spidsen af, fordi det har lige præcis den rigtige størrelse. Og for at fidget spinneren får lidt ekstra pynt, så den ikke bare er helt sort. Og så tager jeg og sætter en anden perle bagpå, for at den kan komme til at dreje rundt, når den sidder på neglen, og klipper det overskydende af den der stang af. Så tager jeg noget neglelim på perlen, og så limer jeg den på spidsen af stangen. Limen må ikke røre fidget spinneren, for så kan den ikke dreje rundt, så bliver den limet fast. Og så tilbage til neglen igen, der ligger et topcoat på alle mine negle. Og så tager jeg igen min neglelim og laver en stor klat på midten af min lange fingernegl. Og så tager jeg min fidget spinner, og så sætter jeg den egentlig bare i limen. Og så holder jeg den der lige indtil limen er tør. Og det kan godt være et stykke tid, fordi det er rimelig meget lim, der er der, fordi den skal holdes fast, ikke? Og så er neglen egentlig bare færdig.
Og kan vi lige blive enige om, at det er en lille smule blæret? Ja, det synes jeg i hvert fald. Men det er lidt irriterende, den stikker sådan rimelig meget ud, fordi at, ja, man kan dårligt nok tage en hårlestik i. Men altså, det er ikke fordi, man lægger meget mærke til den, kun når man lige skal have en hårlestik i, og så tøj på, så ja. Men ellers er den fint nok. Det var rigtig sjovt med sådan en legemand hele tiden. Men jeg valgte faktisk at tage noget andet neglelak på min pegefinger og min ringfinger, så der lagde jeg egentlig bare en ensfarvet af de her neglelakker fra kollektionen, fordi jeg synes, det var lidt overdrevet det andet. Så ja, men det var så egentlig bare sådan, neglene kom til at se ud. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den her video, og så må I meget gerne abonnere, og så må I meget gerne give et like også. Og hvis I har en idé til, hvilken video jeg skal lave næste gang, så skriv det i kommentaren. Og hvis du genskaber de her negle, eller bare nogle andre negle, jeg har lavet, så må du meget gerne lægge et billede af det på Instagram og bruge hashtagget Katrines snegle. Hej hej! Så det her giver ingen mening. I kan høre den snore. Altså, hvad sker der for det her lort? Sofus, lad mig spise den herovre. Hvad laver du? Nations of the World, brought to you by Chocolate Ghost House. Kastet med kabelistik, uber med benutte, bare ham og støt væk og sommer.